bedt udenrigsministeren for Danmark, Lars Løkke Rasmussen, om at komme ind i Folketingssalen og forklare, hvad han mener, at EU og Danmark skal gøre for den situation, der i øjeblikket er. Da jeg stillede spørgsmålet, der gjorde jeg det med udgangspunkt i det, der skete i Aleppo. I Aleppo, hvor islamistiske styrker trængte ind og tog de kurdiske indbyggere, angreb enkelte kurdiske personer, sved kvinder ud af vinduerne. Da de gjorde det, så stillede jeg spørgsmålet til Lars Løkke Rasmussen. Hvad vil Danmark, hvad vil EU gøre for det? Og hvorfor stiller jeg det spørgsmål? Hvad har Danmark, hvad har EU med at gøre med det? Jo, samtidig med det foregik i Aleppo, der sad EU i Damaskus og afleverede næsten 5 milliarder kroner. 5 milliarder kroner til islamisten Jolani. EU har støttet islamisten Jolani, samtidig med at islamisten Jolani angriber